Det skal jeg. Kom. Kom. Han kan næsten ikke gå. Slap sgu da helt af. Skal du huske kendt, jeg går bare i et julemandskostyme. Det var sjovt. Det gik lige for meget. Så får jeg lige spraytan. Så hvad? Der er meget knæt. Jeg synes, det var overflødigt, det der mulighed. Fuck, det elsker jeg. Kør der, der kør for hende. Nej, der kommer en. Ja! Prøv mig. Kør nu! Ja, for helvede. Jamen for helvede er der mere. Kom med. Det er nok, det er nok. Rul nu. Brandmand er syr på det. Det er nok, det er for meget nu. Jeg har bare ikke mere i næsten. Ja, godt. Lige over. Prøv at høre. Er du færdig nu, Christian? Christian, kan vi hive under? Det var det bedste. Kan vi sige ud i underbukser? Kør ned i røven. Der er ikke mere. Nej. Åh, lille mus.